Hej og velkommen til Copenhagen Comfort Beds. I dag der er vi på Amagerbrogade, og der vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du undgår at skrue en gavl ind i en væg, hvis du godt kunne tænke dig at være fri for det. Fordi vi har nemlig lige fået sådan et rigtig nyt smart beslag, hvor det er, at du kan simpelthen montere det på selve sengen, sådan så det er, at du bare kan hægte gavlen på sengen. Og det kan man gøre med sådan et beslag her. Og det er noget, der hedder et elbeslag. Det her elbeslag, det monterer man simpelthen mellem sengen og benet. Og det kan jeg lige prøve at demonstrere. Den er nemlig monteret her. Og det, der er gjort, det er, at det er monteret her i hver side af sengen. Og der er det skruet ind, så det sidder helt i spænd. Og så den her kraftige metalbeslag, den holder simpelthen på gavlen. Så når man har sat den på, så kan man lige hægte gavlen ned bagpå. Og så sidder gavlen simpelthen fast på selve sengen. Så som sagt, hvis du vil undgå at skrue beslaget ind i væggen, så anbefaler vi sådan et elbeslag til en gavl. Så det var egentlig bare mit budskab i dag.